Ja, vi må se, om der kommer en afgørelse på kampen her i anden halvleg. Jævnbyrde bliver det helt sikkert i lokalopgøret på Hårby Stadion. Assens lægger bedst ud i anden halvleg. Assens, der jo var tæt på at rykke op i Danmarksserien sidste sæson. De tabte til Måløv fra Sjællandsserien, oprykningskampene. Så nu håber Assens, at de kan sætte trumf på i denne sæson. Og så er det Christian Daum, der bliver spillet fri, men bolden lige ind til Bjarne Rasmussen, som har let ved at redde. Assens bygger på ny op. Tydeligt, at Hårby spiller defensivt og håber på kontraangrebene. Få chancer var der også her i startfasen af anden halvleg, der er spillet 20 minutter. Og her er det Bjarne Rasmussen, målmand, der forsøger at få fat i bolden, men bliver presset godt af den altid evig kæmpende angriber Bjørn Gøtter, der sender bolden godt ind i strafsparkfeltet, hvor der bliver hættet, men Niels Johansens hovedstød, det ryger lige udenom målet. 0-0 midtvejs i anden halvleg. Og det er Hårby, der lægger an til angreb. Brian Ry, der spiller bolden videre til Kim Knudsen. Og så overlap fra Brian Ry. Men en forholdsvis svag afslutning, og Søren Sørensen har let ved at få fat i bolden. Hårby igen. Og når de får fat i bolden, så går det stærkt. De ligger med en 2-3 mand, der går frem på kontraangrebene. Så er det Brian Ry, og så ind til Martin Ravn. Og her er det Martin Ravn, der har bragt Hårby foran med 1-0 efter 29 minutters spil i anden halvleg. Stor jubel på Hårby Stadion. Og man kan så diskutere, om det er retfærdigt, at de kommer foran. Men i hvert fald 1-0 til Hårby, og det er Hårby Stadions speaker i hvert fald glad for at annoncere. Og så blev det 1-0 til Hårby. Og målscoren, det var nummer 11, Martin Ravn. Ja, man kan nok høre, at han holder med Hårby, denne gode stadionspeaker. Og der blev gået til sagerne lige til det sidste fløjt. På blot at se her. Mange hårde nærkampe. Det var en fysisk hård krævende kamp, og Kim Eriksen skulle virkelig være på mærkerne. Dommer for at holde styr på begivenhederne, men det klarede han ganske rimelig godt. Dommer Kim Eriksen. Hårby på ny angreb. Flotte driblinger her fra Kim Knudsen. Og så på han selv med en afslutning, men Søren Sørensen har let ved at klare. 1-0 til Hårby er stillingen fortsat. Der mangler nu på stadionuret godt 5 minutter. Og Assens presser hårdt på for at få udligningen. Og her er det bolden ind til Lasse Petersen. Og dribler godt ind og afleverer til Bjørn Gøttert. Og Bjørn Gøttert skal man i hvert fald ikke lade stå alene i straffesparkfeltet. Altid farlige Bjørn Gøttert, også fortjent af det, han der får udlignet. Han har absolut været Assens bedste angriber. Mangler 3 minutter, stillingen 1-1, og her hjørnespark fra Brian Ry, og der var man tæt på et selvmål. Selvmål her fra Assens-spilleren Niels Johansen. Og de sidste sekunder, Brian Ry sparker hjørnespark, og her er det Michael Larsen, der får afsluttet, men uden om målet, så kampen ender uafgjort 1-1. Målscorer fra Hårby var Martin Ravn, og fra Assens var det Bjørn Gøttert. 1-1. Lokalopgør er altid spændende, og vi får tilkæmpet os nogle chancer på den ene og den anden side. Så 1-1, jeg synes, det er udmærket. Selvfølgelig, vi går efter 3 point, men altså, solen skinner, og det er godt med point. Var det en god kamp, synes du? Den var hård, fordi man går ind i alle nærkampe, ikke? Og man får nogle knups, giver og tager. Så det er hårdt, det er det altid lokalopgør. I er jo med i en jævnbyrdig top af Fynserien. Hvordan skal Assens klare sig i år? Jamen, vi går selvfølgelig efter at rykke op, som vi var tæt på sidste år. Ja, vi vil gå efter det i år også, det er helt sikkert. Og hvad så er det til det? Ja, det var det også sidste år jo, altså, og det er jo ikke blevet dårligt efter, vi har fået Henrik Sønder går ud fra Hårby der, så jeg tror på, at vi rykker op. Hvem tror du, der bliver de værste konkurrenter til en topplacering? Ja, altså, Svendborg er helt klart en af store favoritterne. OKS, Fjord de ligger med os, tror jeg. Men så, ja, mere kan jeg ikke sige. Men I var tæt på sidste år, og der I lige tabte i den afgørelseskamp mod Måløv. Der I kom over? Ja, altså, tager en kamp ad gangen, og når de er forbi, så må vi videre, og så der er ikke andet at gøre. Selvfølgelig er det surt
tage 2-0 på hjemmebane, ikke? Og spille 0-0 derovre. Men jeg synes, at så vi må videre, og så er en ny sæson. Og stemningen er fin nok i Assens. Helt sikkert. Martin, din kommentar til den her Fyn-seriekamp? Ja, men se lidt på afstand, så er det jo nok meget fair, at den ender 1-1. Men bedre for os, synes jeg, i og med at vi får 1-0 til, der mangler 10 minutter, og de kommer igennem på den ene fløjte, og vi ikke får den sparket væk. Og den så bliver smidt ind over, de sparker den i kassen. Men ja, det er sgu nok meget fair, for lige meget spil til begge sider, så der er ikke så meget at sige til det. Men Hårby-tendensen fortsætter vel i sådan en kamp, hvor man kan sige, at I lever lidt på kontra og spiller sikkert bagude? Ja, det er der ingen tvivl om, men jeg synes, at vi har spillet utrolig skidt de sidste par kampe her, men i dag synes jeg virkelig, at vi viser, at vi kan være med, og vi kommer op og fighter alle mand, så det er en fornøjelse. For det er da klart, at vi var spændt til sådan en kamp her i dag, hvor de kommer fra Assens af, og det kører rigtig godt for dem derude, og knap så godt for os, men jeg synes, vi går godt til den i dag, og vi viser det, der skal til for at være med i midten, og den sjove ende selvfølgelig. Så vi fortsætter og håber på, at vi kan finde den samme gejst frem. Jeg har jo 8 point nu. Hvor tror du realistisk Hårby ligger, når turneringen er færdig? Ja, det er svært at sige. Kan vi holde den samme gejst, som vi viser i dag, så kommer vi til at ligge blandt de op i toppen, bedste halvdel. Men vi har så bevist, at vi er ikke så stabile, og der er flere af os, der indimellem springer lidt over, så det kan gå til begge sider, men jeg tror da på, at vi ender i den sjove halvdel. Udover kampen Hårby-Assens blev der i denne weekend spillet 5 kampe i Fyn-serien. Resultaterne: Fjordager OKS 2-0, Kerteminde Svendborg 1-3, Middelfart Årslev 6-1, B1909 Sanderum 9-2 og Tved B1913 1-6. Vi skal se på stillingen. Svendborg fører med 8 kampe og 17 point. På andenpladsen har Fjordager 15 point for 7 kampe. Nummer 3 er Assens med 7 kampe og 14 point. Og B1909 rykker op på 4. pladsen med 13 point for 7 kampe. Og de 3 hold, der i øjeblikket ligger på nedrykningspladserne, er Årslev med 7 kampe og 7 point, Sanderum med 8 kampe